Hej alle sammen. Altså, jeg ville jo rigtig gerne have været sammen med jer i dag og være med til at fejre Strandkirkens 50-års jubilæum. Men jeg er også nødt til at være et andet sted, og jeg er i Odder Frimenighed i dag og er med til at indsætte deres nye præst derovre. Og det er jeg, fordi jeg har en rolle som vejleder for den menighed. Men på sådan en dag som i dag, så synes jeg, at det, der står tilbage, og det, jeg har lyst til at sige, det er i virkeligheden bare, hvor taknemmelig jeg er over at få lov til at være en del af Strandkirken. Og jeg vil gerne sige tak for de 22 år, jeg har fået lov til at være med i fællesskabet og i netværket. Og noget af det, som jeg virkelig gerne vil takke for, det er alt det, som jeg har lært af jer. Jeg har lært utrolig meget om, hvem Gud er. Jeg har lært utrolig meget om, hvad det vil sige at være menighed i dag. De første mange måneder i Strandkirken, det brugte jeg egentlig bare på at gå rundt og snakke med folk og høre, hvad er egentlig din historie? Og så fik jeg den ene spændende historie efter den anden om, hvordan Gud havde grebet ind i deres liv, hvordan de var kommet til tro, og hvordan han til stadighed var til stede i deres liv i små og store ting. Og det var simpelthen så opmuntrende at høre. Og jeg tror at det har været med til at forme mig, også min tro på, hvad der egentlig kan lade sig gøre i dag. Og det givet mig en længsel efter, at det skulle være meget mere almindeligt ud over resten af Danmark også. En af de ting, som virkelig var overvældende for os som familie i starten, især i de første år, det var den nåde og kærlighed, som strømmede os i møde fra alle ender og kanter. Jeg tror aldrig, jeg havde oplevet noget lignende. Det var helt fantastisk, fordi det var med til at give mig en dybere forståelse af, hvad Guds nåde er for noget. Altså, det fik simpelthen kød og blod. Og jeg oplevede som om, at vi havde en fælles længsel og drøm efter, at det skulle få lov til at strømme videre til mennesker. Ikke bare i strandsovne, men meget længere ud. Ligesom ringe i vandet. Og jeg husker ofte sådan til fælles bøn og lovsang, at der var billeder og ord om, at det skulle ske en gang. At der skulle tændes små lys alle mulige steder, og sådan nye fællesskaber skulle opstå og sådan noget. Og det gav sådan en fælles længsel og en drøm om det. Men for mig, der har det også fået meget sådan konkrete ben at gå på i de senere 10 år her, de sidste 10 år. I husker nok for de der 10 års tid siden, at jeg havde den her drøm, hvor jeg oplevede, at jeg blev kaldet uden for kirkens mure for at møde mennesker der, hvor de er, og tage del i det, som Gud allerede gør der. Og det, som godt kunne virke lidt fluffy i starten, det er jo nu blevet til konkrete fællesskaber om mennesker, som er kommet til tro rundt omkring på Sjælland. Folk, som også er blevet inspireret til at gå med i mission på en ny måde og være kirke på nye måder. Og det er fantastisk at være en del af. Tusind tak for opbakningen i det. Og fordi at vi stadigvæk står sammen som, på en eller anden måde som en stor menighed stadigvæk. En stor kirke, et stort netværk. Det betyder uendelig meget for mig. Jeg vil gerne hilse jer med et citat fra Paulus. Og det står i 2. Timotheus' brev, kapitel 2. Og du, mit barn, vær stærk ved nåden i Kristus Jesus. Og det, jeg har lyst til at sige til os alle sammen, det er, hold fast ved nåden. Vær stærke i nåden. Stå i det, lev i det, gå i det, indånd det af nåden, som er i Kristus Jesus. Det der med, at vi faktisk bare er elsket af ham, bare fordi, at han er død og opstået for os, bare fordi, ikke fordi vi har gjort os fortjent til det, men bare fordi han ønsker at give os alt. Må nåden stadig bevæge os, sætte os i bevægelse, så vi ser nådigt på os selv og på hinanden, og på mennesker omkring os, så det er nåden, der strømmer videre fra os. Tillykke med jubilæet.
vil jeg sige til os alle sammen. Og i dag er det jo sjovt at se tilbage. Men i morgen, der ser vi frem igen. 50 år er måske i virkeligheden ikke så meget i den store sammenhæng. I virkeligheden er det måske først lige begyndt. Eventyret venter forud, fordi Gud har gang i noget. Og han inviterer os til at være en del af det